starting to replace them. Jeg vil her fortælle om mine erfaringer med at arbejde med kompositoriske processer med en gruppe af unge mennesker. Det foregik på Københavns Musikskole, og det blev organiseret af Musik og Ungdom. Og det var i forbindelse med Spil Dansk-dagen 2012. Mit navn er Kasper Hernandez Cortes. Det er mig, der har haft fornøjelsen af at arbejde med 4 pianister. En elgitarrist, en bassist og en saxofonist. Som udgangspunkt for dagens arbejde med kompositoriske processer fik vi et fotografi fra det stormblæste Vestjylland. Og det fotografi skulle vi så bruge som et afsæt for dagens arbejde. Når man arbejder med at facilitere kompositoriske processer, så er det rigtig vigtigt med nogle rammer. Så jeg arbejdede med en del forskellige øvelser med de unge mennesker. Den første øvelse, vi lavede, det var at starte med at lytte til de rytmer, der var i rummet. Og jeg spurgte de unge mennesker, hvad har vi for nogle rytmer herinde? Og vi fandt frem til, at der jo er de biologiske rytmer, altså kroppens rytmer. Vi har hjertets rytmer. Vi har vejrtrækningens rytmer. Og der er også øjenlåg, der blinker. Og den øvelse, vi så startede med at lave, var simpelthen, at man skulle finde sin egen puls og markere med hånden, hvor den var. Dernæst så gjorde vi det samme med åndedraget. Og til sidst så lavede vi en øvelse, hvor man skulle kigge på en bestemt person i gruppen og knipse hver gang, at den person blinkede med øjnene. Så det var så de rytmer, der var på det biologiske plan, og vi snakker også om, at der er andre rytmer, der omgiver os. Døgnets rytmer, altså at vores planet bevæger sig rundt om solen, og derfor så skifter det mellem mørke og lys. Det næste niveau, man kan snakke om, det er det motoriske, og vi arbejdede med en øvelse, hvor man skulle imitere hinanden to og to. Og så næste øvelse, det var så, at jeg bad de unge mennesker om at imitere hinanden 3 og 3. Det vil sige, at den ene person imiterede den anden, som imiterede den tredje, som imiterede den første. Og det gav jo nogle nye måder, at man kunne lave imitation. Der skete jo det, at konstaterede vi, at når man imiterer hinanden 2 og 2, så gør man det spejlvendt. Når så man gør det i 3 eller i måske flere, jamen så løfter man den ene person højre hånd, og den anden person løfter så højre hånd. Man imiterer simpelthen med den samme side af kroppen. Så hvor vi så startede med at kigge på de fysiologiske rytmer, og dernæst de motoriske rytmer, så var det næste niveau så at arbejde med stemmen og de rytmer, man kan finde i den. Så for at komme i gang med det, så fortsatte vi med, at de unge mennesker sad i den her gruppe. De her grupper er 3, og den ene person dirigerede de 2 andre med sine hænder. Når man løfter hånden, så løfter den person, man dirigerer, også tonehøjden i sin stemme. Det næste niveau i den her nye direktionsmetode var så, at når den, der dirigerer, bevæger hånden ud og ind, så bliver tonerne kraftigere eller svagere. Og det sidste niveau
En åben hånd betyder lav lyd, en lukket hånd stop lyden. Så, nu var vi klar til at putte instrumenter på. Så jeg bad de unge mennesker om også at tage deres instrumenter frem og sidde og blive varme og føle sig godt tilpas med dem. Og så tog vi vores fotografi frem og prøvede at finde nogle rytmer i det og arbejde med, hvilket koncept skulle vi så lægge på en lille komposition, improvisation. Så nu skulle vi så i gang med at dirigere instrumenterne på samme måde, som vi før havde gjort med stemmerne. Det vil sige, en hånd, der bevæger sig op og ned, betyder, at man går op og ned i tonehøjde, og ud og ind betyder volumen. Så de unge mennesker sad sammen i grupper og kom op med nogle koncepter for, hvordan de ville dirigere ensemblet. På den måde fik vi arbejdet med former, konturer og volumener. Det næste, vi så skulle arbejde med, det var så at få nogle farver på, nogle flere forskellige lyde på. Jeg brugte billedet, at da vi før havde arbejdet med former og volumener som en stregtegning, så var det tid nu til at lægge farver på. Og jeg bad dem simpelthen om at tage en stol hver og prøve at finde ud af, hvor mange forskellige lyde kan man få ud af en stol. Så de unge mennesker fandt hver en masse forskellige lyde, og jeg bad dem om at vise deres lyde frem for gruppen en af gangen, og hver ny person skulle så komme med en lyd, der ikke før var blevet hørt. Så næste skridt var så at føre instrumenter på, og jeg brugte så det billede, at instrumenterne, det er virkeligheden bare en muteret stol. Så de unge mennesker undersøgte alle mulige forskellige lyde på deres instrumenter og viste dem frem i gruppen. Og det var så tid nu til at arbejde med de nyfundne lyde med vores samlende koncept, som var det her fotografi. Og jeg bad de unge mennesker om at finde ud af, hvilke af de nye lyde, der kunne passe til nogle af de forskellige rytmer og former, som vi havde fundet frem til med fotografiet. Så hvad vil det sige at arbejde med kompositoriske processer? Jamen, mit bud det er, at man arbejder med de rytmer, der allerede er til stede omkring os, og bruger dem som et afsæt for at arbejde med lyd på en organisk og reflekteret og legende måde.